Tak for invitationen, og tak til jer andre for de ting, I har lagt ud. Jeg vil gerne indvie jer i noget af det, jeg selv går og funderer over i øjeblikket. Fordi jeg er i forbindelse med noget litteratur, jeg har læst, stødt på en masse data, der handler om, at cirka en tredjedel af arbejdsstyrken kommer til at gå ned med mere eller mindre alvorlig stress. Stress kender de fleste af os nok til sådan på daglig planet, i hvert fald dem af os, der har børn og arbejde og eller fritid, lidt for meget af det, sådan den der hjertebanken, den der, at man ikke er helt sikker på, hvor man egentlig lige har lagt nøglerne, når man skal ud af døren, og så går det selvfølgelig helt til det mere voldsomme med, at det kan være svært at sove, vi kan have hovedpiner, vi kan være lidt mere opfarende. I yderskalaen har vi jo total udbrændthed, som jo kan tage årevis at komme over, hvor man nærmest hverken kan tænke eller tale. Det, der inspirerer mig omkring det er egentlig, hvor vigtigt det er for os alle sammen at huske, i hvert fald for mig selv, at huske at finde nogle metoder, der fungerer for os. Metoder, der kan få os lykkelige gennem livet, fordi for mig at se handler det egentlig ikke så meget om at ikke gå ned med stress. Det handler egentlig lige så meget om at ende med eller at være der, hvor vi virkelig føler noget for livet, og hvor vi glædes over livet. Det er blevet så populært, at vi alle sammen skal glædes over livet. Men det må vi så prøve at gøre, uden at få alt for travlt med at gøre det. Jeg har tænkt meget over det med hjernen, og jeg tænker også meget over det med hjertet. Og prøver ligesom selv at arbejde med, at hjernen, den vil jo enormt gerne sådan hele tiden tænke fremad. Den vil også gerne tænke tilbage, og den vil undgå det, der har været væmmeligt, og få mere af det, der har været godt. Og hjernen vil en hel masse ting, og er ekstremt funktionel, og i modsætning til alle mulige andre arter, så har vi jo en ret veludviklet hjerne. Det vi så har, som alle de andre arter også har, det er, at vi har vores hjerte. Forskere har jo her for ret nylig fundet ud af, at hjertet simpelthen besidder nogle neuroner, der gør det muligt for hjertet at tænke. Så udover at vi alle sammen kan have en fornemmelse af, at hjertet har en intelligens, eller kan mærke noget, så kan hjernen det. Vi har faktisk, man taler om et tænkende hjerte. Grunden til, at jeg synes, at hjertet er inspirerende i forbindelse med stress og den måde, man lever livet på, det er fordi, at hjertet er det, vi har til fælles med alle levende væsener. Og jeg har ærligt talt ikke set ret mange hunde, jo måske lige hunde, men jeg har ikke set så mange heste, der har været stresset ude i naturen i hvert fald. Jeg ser ikke sådan, det er ikke sådan, så jeg render rundt og tænker, ej, det pindsvin dernede, det ser godt nok stresset ud. De kan se angste ud, de kan se ivrige ud, men stress synes jeg ikke sådan lige er det, der kendetegner de fleste dyr. Men de har deres hjerter, og det har vi også, og vi har ovenikøbet det her ekstremt tænkende hjerte. Vi har et meget sensitivt hjerte, vi har et stort hjerte, og det der hjerte, det har det, altså selv når mennesker går fuldstændig bands og går ned med stress, eller selv når hjernen den dør og vil komme til skade eller et eller andet, så er livet ligesom afhængig af det der stress, eller undskyld, af det der hjerte. Livet, det sidder ligesom nede i det der hjerte, og hjertet, det kan, så længe hjertet slår, så er der liv. Så hvis vi sådan tænker væk fra stress, så tænker jeg, at stress det sidder i hjernen, og så påvirker det hele kroppen. Hvis vi tænker væk fra det, og så tænker jeg, hvad er det så egentlig, vi kan søge hen imod? Vi kan søge væk fra stress, og så kan vi søge hen imod det liv, som vi har.
det der liv, der sådan sidder og tikker dernede i hjertet. Der kan være en utrolig inspirerende træning i at bare sidde og mærke sit hjerte, sidde og mærke det banke, sidde og trække vejret ind og ud gennem hjertet, mærke alle dem, vi holder af inde i hjertet. Ja, så jeg håber, I får tid til det. Mærk hjertet.